3 meter vand, så forsvinder den fuldstændig, i stedet for en klar line, som bliver ved med at være synlig gennem vandlagene. Det er en hamrende effektiv måde at fiske med dine Spiro-blades på. Som har den fantastiske egenskab, at den rejser sig op ved spændstop. På den måde kan man se den overalt i søen. Jeg har taget med det danske Quantum Team her til Torp Fiskesø, hvor vi vil lave en film om, hvordan vi fisker put-and-take-fiskeri. Vi vil blandt andet vise fisketeknikker inden for bombarderfiskeri med Spiro-blades, gummidyr og blandt andet også stikflåde. Når vi er ude at fiske put-and-take, er det selvfølgelig vigtigt, at vi har det rigtige udstyr. Og her der tænker jeg på hjul, og der er størrelsen rigtig vigtig på det. Der er nogle forskellige størrelser inden for hjul. Den, jeg sidder med her, er en Agorist i en størrelse 30. Super effektiv til sådan noget som Tramarella. Lidt kraftigere fiskeri, hvor man har brug for den ekstra stærke bremse og solid der. En 20'er eller en 25'er er det mest anvendelige hjul, vi har i put-and-take. Bruger man rigtig meget til spinfiskeri, almindelig bombarder, lidt gængs over det hele, hvor man så bruger den lidt mindre 15'er til lidt hen mod noget UL-fiskeri, lidt mindre lette stænger, sådan noget som shorty eksempel. Når vi snakker hjul, skal vi selvfølgelig have noget line på vores hjul. Der findes nogle forskellige typer line. Det her det er en nylonline, som vi ofte anvender ved Tramarella-fiskeri, eller almindelig bombarder eller almindelig spin. Det er det mest almindelige line, nylonline. Det her det er en salsa-line, der kommer i en rød farve med nogle super fede egenskaber. Den har en lille smule stretch, det vil sige, at den hjælper dig med at fight fisken. Og under f.eks. bombarderfiskeri med bait, der gør den, at du mærker fisken, før fisken mærker dig. Linen den hjælper dig simpelthen på den måde. Den har den egenskab med dens indfarvede rød, at under 3 meter vand, så forsvinder den fuldstændig, i stedet for en klar line, som bliver ved med at være synlig gennem vandlagene. Så har vi en Ultrix-line, som er en fletline. Den er rigtig meget anvendt ved sådan noget som spinfiskeri, hvor man har brug for det her lidt mere kontant line, som ikke giver sig, hvor man har brug for at sætte krogen med det samme. Fletlinen er en forholdsvis tynd line, som man når et længere kast med. Fletlinen er kontant, og der er ikke noget stretch i, så i det man rejser stangen, sidder modhugget med det samme. Så er der noget, der hedder flukebong-line. Flukebong-line bruger vi til vores forfang. Almindelig nylon-line er mere synlig for en fisk, og derfor er det rigtig vigtigt, at vi bruger flukebong til forfang. Det vil sige, altid den sidste meter ud mod fisken bør man altid bruge flukebong. Flukebongen det bryder lyset på en anden måde, og derved gør det linen usynlig for fisken. Når vi snakker put-and-take, så findes der jo et hav af muligheder af forskellige fisketeknikker, man kan bruge på at lokke adden i bidet. Rigtig populært, så snakker vi spinfiskeri, bombarderfiskeri, Tramarella-fiskeri, og så er det helt nye, sådan noget som UL-fiskeri. Der findes ikke en stang, som er super god til det hele, men til gengæld, så får man absolut det bedste ved at købe en stang, som er specifikt bygget til det formål. Og der har vi nogle forskellige stænger lined op her. Når vi snakker spinfiskeri, så bruger man ofte stænger med lidt mere ryggrad, omkring 7-8 fod generelt. Den jeg sidder med her er en Agorist Spin UL, det er lidt den lette klasse. Normalt snakker vi op til omkring 20 gram i kastevægt. Den jeg sidder med her hedder 2-10 gram i kastevægt.
Det, der er specielt ved Agorist-stangen, det er, at den har topaktion. Det vil sige, at det man giver tilslag, så har du ryggraden, der med det samme sætter ind, så man kan sætte krogen. Det er lidt specielt ved spidsen, at på Agorist-stangen er, at man har den her helt sensitive spids, så man mærker huggene lige med det samme, og lige så snart hugget falder, så har du ryggraden, der kommer til at sætte krogen. Til Agorist-stangen, som jeg sidder med her, så vil jeg helt klart anbefale et størrelse 25 hjul. Da 25 hjul har en lidt bedre eller kraftigere bremse end på de lidt mindre hjul. Selvfølgelig er man ude i det helt sjove UL, kan man gå ned i den lille størrelse. Men optimalt fiskeri for spinfiskeriet, så vil jeg gå op i 25'eren. Til bombarderfiskeriet snakker vi forholdsvis lange stænger. Eksempelvis Magic Trout poolstangen, som jeg sidder med her, er en stang på 12 fod, hvilket gør det rigtig nemt for dig at anvende de lange forfang. Det er de lange forfang på over 3,5 meter, der gør det effektivt. Og her er det vigtigt med den lange stang, så du nemt kan håndtere det. Poolstangen, jeg sidder med her, har en kastevægt på 4-20 gram. Det vil sige, at en 10-15 grams flåd er super anvendeligt på poolstangen. Magic Trout poolstangen, jeg sidder med her, er en bombarderstang, specielt udviklet til baitfiskeriet. Den har en super sensitiv klinge. Det vil sige, at selv de helt små hug, den vil du kunne mærke, før fisken mærker dig. At du mærker fisken før den, det vil sige, at du får flere fisk. Til en poolstang, der vil jeg fiske med et størrelse 25 hjul, 20-25. Den jeg sidder med her er en 25 fra Agorist. Når vi snakker Tramarella-fiskeri, så bruger vi rigtig ofte teleskopstænger. Den jeg sidder med her er Magic Trout Poolsize-stangen. En af de nyeste nyheder inden for Tramarella. Det helt unikke ved den her, det er specielt skumhåndtaget, som man ser. Ved skumhåndtaget har du en super lækker følelse ved stangen. Du har et ultra lækkert greb, som gør, at du har god kontakt med stangen stadigvæk. Det helt unikke ved, at du har stadigvæk fingrene fuld kontakt med klingen, så det betyder ikke noget for sensitiviteten af stangen. Det helt specielle ved spidsen på en Tramarella-stang er, at det kommer af de her specielle fiber, hvilket gør, at de kan tåle de her svingninger fra Tramarella-fiskeriet. Det kan almindelige stænger ikke, så derfor er det rigtig vigtigt, at man bruger de her specielle stænger, der er beregnet til fiskeriet. Til poolsize-stangen, der har jeg monteret et poolsize-hjul. Den jeg sidder med her er en størrelse 30. Med put and take fiskeri er UL blevet rigtig populært. UL, det vil sige ultralet fiskeri, hvor man fisker med let grej, med små stænger, hvor det flexer helt vildt. Den jeg sidder med her er Magic Trout Shorty-stangen. Den fås både i model 1 og model 2 med lidt forskellige kastevægte. Det her det er den lette version, hvor man virkelig får flex for pengene og sjov fight ud af det. Det er jo en let stang, så det vil være synd at sætte for tungt hjul på. Her kan man gå ned i den lille størrelse som en 15 eller en 10'er. Når vi snakker put and take fiskeri, så kommer vi ikke udenom at snakke om flydende bombarder og synkende bombarder. Det er noget af det mest anvendte i put and take fiskeri. I den her film vil vi primært snakke om de synkende bombarder. Et bombarderflåd bruger vi sådan set kun til at få et let avn ud på større afstande. Som jeg var inde på før, så er der to forskellige typer. Der er dem, der flyder, og der er dem, der synker. Vi tager den flydende først, så har vi lige fået den her på markedet, og den har en lille kugle nedenunder, der gør, at den altid vender op og ligger sådan her i vandet. Så vi har vandlinjen herover, så vi har det røde, vi altid kan se ud på vandet. Når vi snakker de synkende bombarder, så er der 3 forskellige typer, alt efter hvor de ligger sig hen i vandet. Når man kaster et bombarder ud, vil den altid synke til bunden som det første. Når man begynder indspænding, så ligger de sig i forskellige lag i vandet. Vi har et bombarderflåde,
der lægger sig i 0 til 1 meters dybde, og så har vi en, der lægger sig i 1 til 2 meters dybde, og så har vi en, der ligger helt nede ved bunden i 2 til 4 meters dybde. Men det er alt efter, hvor hårdt man spænder ind, så lægger de sig forskelligt i vandlagene. Det setup, jeg har valgt, det er en Quantum isstang. Den har en kastevægt op til 15 gram. Dertil har jeg valgt et flottelhjul i størrelse 20 og en salsa-line i 0,20 mm. Det bombarderflåde, jeg har valgt, det lægger sig lige under overfladen. Og dertil har jeg valgt en Mustad Slow Death krog, hvor jeg vil fiske med en ganske almindelig dansk regnorm. Det sæt, jeg har valgt at fiske med, det koster omkring 1.400 kroner i butikkerne. Jeg har så valgt at få den lidt dyrere udgave. Jeg står med en Magic Trout Puls i stedet for. Det er en stang på 3 meter og 60 cm, og den har en kastevægt fra 4 til 20 gram. Og i dag har jeg så valgt at sætte et Pulseye 1220 hjul på med en Salsa 0,22 mm line på. Det er hamrende godt til bombarder. Og så har jeg valgt at få en synkende bombarder på. En Warplane 2-4 meter i 15 gram, hvor jeg så satte en gummistopper på, simpelthen for at passe på knuden op ved min tredelsvivl her, og så ellers bare en 2,5 meter fluorcarbon forfang i en 0,22 også, fordi så passer det sammen. Og så har jeg udstyret med et Spearblade, og det fiskes ved, at den her, det er meningen, den skal rotere, dit Spearblade her. Det er derfor, der sidder en svivl heroppe i den anden ende her. Så når man kaster ud, så er det vigtigt at huske at lave et modtræk i linen, fordi ellers så retter forfanget sig ikke ud, så kluder det i vandet. Den måde, du fisker det ind på, det er ved at du kan enten lave små spinstop, eller du kan køre det hurtigere, så roterer den endnu hurtigere. Du kan også køre den langsomt, og så ligger den og vugger sådan lidt stille i vandet og alt sådan noget. Og så er de udstyret med en enkelt krog på. Man kan vælge at skifte den ud til en trækrog, hvis man synes, det er nemmere at kroge en fisk på den måde. Men jeg vælger, fordi det har jeg bedst erfaring med, at køre med en enkelt krog. Måden man kaster det ud på, det er altså meget, meget simpelt. Akkurat ligesom alt andet bombarder. Ud med den her, og så lige sørge for, at bombarderen har lidt plads op i den anden ende. Og så ellers stille og roligt. Og så lav dit modstop. Bum. Og så kører det. Det er meget, meget simpelt. Og så kan man vælge at lave spinstop en gang imellem, fordi du har en flydende bombarder på. Den bliver trukket op af i vandet, når du ruller ind. Og så lave spinstop en gang imellem. Eller du kan vælge at køre lidt hurtigere. Det kommer an på, hvor aggressivt du selv har lyst til at fiske det her. Det er en hamrende effektiv måde at fiske med din Spearblades på. De fås i et hav af farver. Nogle med rød sort med glimmer på, og den jeg står med, den er hvid med noget orange og noget grønt på, med nogle sort prikker, og det efterligner små fisk nede i vandet. Den her blank på modsat side. Hamrende effektivt til solskinsdage som det her. Og sættet her, som jeg står med her, det koster lige i omegnen af 2.000 kroner. Så det er ikke et voldsomt dyrt sæt, men det ligger selvfølgelig lidt i den højere ende, end hvis du vælger sådan noget som en shorty, som min makker Jack han står hernede bag med. Jeg har valgt en billigere løsning. Det er en Quantum Shorty 2 stang og et Quantum Trax 15 hjul. Sættet koster omkring 1.000 kroner, og da det er noget, der minder om UL, så har den ikke så høj en kastevægt. Den hedder 2-6 gram. Så i stedet for en bombarder, så har jeg sat 6 gram glas på, en fluorocarbon forfang og Quantums Curly Bee Bobbles som magn. Det er et kanonsæt til pengene, og der er meget sjov i det. Det er en solid stang, det vejer ikke ret meget, og der er sjov for alle pengene. I dag der har jeg valgt at fiske med Spearblades, og nu vil jeg lige vise jer, hvordan I gør. Spearbladen
Den kan ikke kaste så langt, da den ikke vejer ret meget. Den kan fiskes langsomt og så med spændstop. Den har en rigtig livlig gang igennem vandet. Når jeg fisker Botantech-fiskeri med en spindstang, så bruger jeg ofte de her Crank Gypsies fra Quantum af. De fås i forskellige størrelser, forskellige vægtklasser, og så har de en forskellig ske til at sidde herude foran. Det her det er sådan en stor ske på en 3 grams grøn-gul Crank Gypsy. Du får den med en lille ske også, den ligger så højere op i vandet. Den måde du bruger Crank Gypsy på, det er, at når du kører den indad, eller spænder ind, så kører de nedad i vandet. Dem med små skeer på ligger så højt op i vandet, dem med store skeer på kører længere nedad i vandet. Crank Gypsies kommer med en raslig effekt indeni, som efterligner, når foderpiller bliver smidt ud i vandet. Det tillokker øjerne, når du spænder en Crank Gypsy ind. Hvis du kører den hurtigt ind, altså spænder hurtigt ind, så kan du se på stangspidsen, så begynder den at vibrere rigtig, rigtig meget. Når du kører langsomt ind, altså langsomt indspind, så vibrerer den lige så stille. Når den så vibrerer ned i vandet, så laver den de her raslelyde, som de er kendt for. Og den her, så med den store ske på, den går jo selvfølgelig dybt nedad i vandet. Når du holder op med at spænde ind, så er de flydende, så flyder de opad igen. Og når jeg så spænder lige så stille ind igen, så forsvinder den nedad i vandet. Jeg har i dag valgt at fiske med gameblinket i gul med enkelt krog, fordi der er meget grød i vandet her. Det er et relativt tungt mikroblink at være, så det kaster rigtig godt. Det kan spændes ind i alle hastigheder og alle dybder. Det er helt vildt. Nej. Vi har tidligere snakket om bombarderflåde. Jeg står her med et godt alternativ. Det er trawlerflåde, som har den fantastiske egenskab, at den rejser sig op ved spændstop. På den måde kan man se den overalt i søen. Trawlerflåde monteres på nøjagtig samme måde som et almindeligt bombarderflåde. Anita har valgt en lidt anden opsætning, og det består i en float connector, som er en trepunktshvirvel, der er bygget ind i en pilotkugle. Det forhindrer, at din trepunktshvirvel synker ned i vandet.
den her opsætning, der har jeg valgt at benytte stikfløjet. Fordelen med stikfløjet, det er, at den er fikseret på linen, hvor man kan justere dybden, efter hvor højt man nu vil fiske. Og nu vil jeg lige justere, så den kommer til at gå lidt dybere. Det er et meget sensitivt fløje, så fisken de mærker ikke, når de hugger. Og hug. En anden fordel er, at når fisken hugger, så kan man se, hvor vej den trækker. Det er meget langsom indspænding hele vejen ind, hvor jeg benytter små enkelte spændstop undervejs. Når vi snakker put and take, så er det selvfølgelig endegrej, der er det vigtigste faktor her. Selvom du fisker med dyre stænger og dyre hjul, så er det endegrej, du skal fange fisken på. Quantum har et super fedt udvalg af endegrej, og det vil jeg komme lidt ind på her. Vi har vores Magic Trout Bait, som er super fed i 12 forskellige varianter, blandt andet de helt nye Malakris og Candy. Candyen er en super fed variant, blandingsfarver hvid og rød, men super sød duft, som maderne er helt vilde med. Og de farver ikke særlig meget på hænderne. Det er super nemt at forme, så det er nemt for dig også at håndtere under fiskeriet. 2 rigtig gode muligheder også er gummidyr, super effektive. Der er blandt andet Bee Maggots og Curly Bee Bobbles. En med en lille hale på, og den anden, hvor man kroger 2 op i et L-form. Super effektiv avn i put and taken. Få sit hav mulighed farver, der gør det super sjovt. Prøv dem. Fiskeri, det skal jo ikke kun gå op i at fange en hulens masse. Du skal huske også at hygge dig. Så jeg har taget min Shorty 2 stang her og rigget op med det vi kalder en pilotkugle. Og der har vi et æggeflåde her på 6 gram, der er monteret på hovedlinen. Så en gummiperl og en float connector svivl. Det er egentlig en flydende svivl, ved der er sat en kugle på den. Så kommer der noget fluorocarbonline og en pilotkugle. Den er pokker smart, for den kan du justere op og ned af linen, uden den skader noget som helst. Så har jeg en lille stykke synk og en enkelt krog med noget bait på. Og det er egentlig sådan, rigget fungerer. Æggeflådet, det er udelukkende kastevægt, så der er ingen modstand i den overhovedet. Så når fisken tager noget, så fungerer den her lille pilotkugle princippet ligesom en gammeldags flamingoprop. Så der er ingen modstand, fisken mærker ingenting, og det gør, at du får flere fisk, når det kommer stykket. Og det vigtigste af det hele, det er jo, at vi hygger os. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har fået noget ud af det. Har I spørgsmål til det, vi har lavet i filmen, kan I stille dem inde i vores Facebook-gruppe Quantum Danmark. Ja, det er du. Når vi snakker spinfiskeri, så bruger man ofte stænger fra en 8-7 fod. Poolstangen, jeg sidder med her, har en kastevægt på 4-21 gram. Kun 20 gram. Det er fordi, det trækker sig. Jamen, der har bare... Er det fraklip, det her? Det er med fraklip. Nej, det er slummer.
Tjommer.